Jomgist, er det sådan, så I lige kan gå ud og lige trække noget luft, grøn smøg et godt stykke herfra, fordi vi skal lige have det her en sidste samtale med ham, inden at vi lige tager den videre herfra. Selvfølgelig. Nå, så står vi jo her, hvor vi egentlig aldrig nogensinde havde den mindste tanke om, hvor vi ligesom skulle lande. Vi havde egentlig set os selv på toppen nede i Barcelona, ligge der på solstol, hvad er det, sådan nogle af de dejlige solstole dernede på en eller anden kæmpe villa, mand, og så bare med damer derudad og koge i lange baner, men den plan, den kom sgu ikke helt dertil, kan man sige. Og det skyldes jo så lidt uenigheder, hvilket trækker, eller får os hen i den situation, at du egentlig har lyst til at trække dig. Det, der fik os til at blive i tvivl, havde du ikke, lad os sige, at du ikke havde tvunget os til at tage en beslutning med, at vi skulle til at ændre os på os selv, ellers ville du smutte, så havde vi egentlig fået den snakket om, så havde vi kunne tage et møde med resten af medlemmerne, og lade det om, hvis du bare kom med en mening, men det, der ligesom gør forskellen, det er, at du kommer, og så er det godt, hvad du siger, du ikke vil lave om på os, men alligevel får du os til det, fordi ellers så vil du gå. Men der, her hos os, der hedder den blot in, blot out, og i tilfælde af, at du har været oppe i ledelsen, så overholder vi den. Og samtidig, så har du været oppe i ledelsen, så du har haft, du har flest skejser mellem lommerne, i tilfælde af, at, eller i forbindelse med, at vi ligesom har uddelt stederne først til ledelsen. Og det håber du forstår, at du har haft først mulighed til, eller ledelsen ligesom havde først mulighed til ligesom at få lokationerne til at starte med. Hvilket gør, at vi ligesom vil have det tilbage. Det er også derfor, vi ikke gad at tage alt muligt andet. Vi skulle bare have det, der lå i den varmevogn. Præcis. Til ligesom at få lokationerne til at starte med. Hvilket gør, at vi ligesom vil have det tilbage. Det er også derfor, vi ikke gad at tage alt muligt andet. Vi skulle bare have det, der lå i den varmevogn. Præcis. Hvilket vi håber, at du ligesom har en forståelse for, at vi ligesom ikke går efter alt. Vi går efter det, vi mener, vi ligesom havde et ansvar for. Ja, det var en del af aftalen. Det var sådan, det skulle være. Så jeg ved ikke også, har du noget at sige til ham inden, at... Selvfølgelig er det. Fordi han er sgu varm en. Roy, bror, jeg har rigtig meget af dig, bror. Jeg synes, du har været god i band. En god ledelse. Ja. Du har taget nogle gode beslutninger for banden. Du har gjort, at banden er som den er i dag også. Sammen med AK, sammen med mig, sammen med andre på ledelsen. Men altså, som vi har snakket om tidligere, du har lige været for en løftet pegefinger. Du har taget på en strike. Men ja. Og det der med, at du ikke er på radio, ikke overholder vores regler, vælger at sige til mig, at du ikke vil gerne have en fod, at du tager en fod ud af banden. Altså vi kunne løsne på en anden måde, lad mig sige det sådan. At du direkte siger til mig, at du gerne vil trække stikket. I stedet for lige at tænke over det, jeg vil have sagt til dig, ærligt, jeg vil have sagt til dig, tryk på den, lad mig komme på blokken, lad mig sælge wristband og kors, og så tryk på den, og så kom tilbage med et svar, for jeg holder pisse meget af dig, bror. Du var ledelse, du var rigtig højt op. Så ja, så er jeg sgu ikke mere at sige. Det kan jeg egentlig godt bekræfte, at han har sagt. Præcis. Så talte vi nemlig om, inden at du sagde, at du ville trække stikket, at du lige skulle have en tænkepause, så fordi vi ligesom holdt af dig. Og det gør vi jo, fordi du ligesom også har lagt et præg på. Hvad tror du der? Skal jeg charme først? Gerne en kammermængde eller lort. Pas på, Arbo. Yes, sure. Crazy.